Give your warm welcome to the team of Denmark. Yeah.
Thank you.
til at stille stregen ordentligt. Både i overtal og så nu til sidst. Præcis. Nikolaj, venstre bak, god center. Bo løber tilbage på venstre bak i forsvaret. Nikolaj løber ud. Aftale på, Bo. Vi skal sørge for nu at komme lidt mere direkte ud mod. Bare stregen i midten. Nu kommer vennerne til mig og klar igen, hvis du ikke er på. Igen, husk at være farlig. Kasper, husk at spille ud af. Husk at spille ud af, Kasper. I kontra, husk at spille ud af. Ja. Hey. Herop på ham i fløjene. Kom nu. Vi har drejet. Kom nu, hey. Jeg har lavet et mål i deres etablerede angreb. Nu kan vi med det forsvar. Hvad kan man for? Nemojte kretati solističke koncert. Igramo kao što smo do sad igrali. Nemojte da dođemo u situaciju da razmišljamo svako za sebe. Sad ću ja. Nema tako. Igramo kao što smo do sad igrali. Napadamo, dodajemo, predajemo. Kad pukne, onda šutiramo. Ajde, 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 pusti se malo, pusti se, ajde. Mi smo, Srbija, ajde, pusti se malo. Nemojte vas. Probamo da dobijemo Marka tamo, ali Marko, znači hoće da napravimo pivota iz odvlačenja. Pustimo loptu, jedna strana, druga strana. Iz odvlačenja, Vučko. I skroz izađi po levom beku. Dobar pas, Prodo. Jako prema sredini. Utrči,
nema šut Momira po drugoj strani sa pravim pivotom. Je li jasno? Ajde. Ispo, Srbija! Vi skal løbe, der er 55 sekunder, så vi skal nå at løbe op og lave noget. Der skal hurtigt midte, eller der skal kontra. Kom nu, gutter. Videre, drej, kom nu. Alle seks løber med. Du har 2 minutter, drej. Nej, vi holder med. Vi holder med her lige nu. Hvad kæmper vi for? Sejr. Thank you.
Prenervozni smo, prenervozni smo, ne znamo gdje je udarak. Znači idemo da namestimo. Debeli sa Hansenom. Debeli sa Hansenom. Pivot između 3 i 4. Ali napadni čuki. Kad dobiješ, Marko, široko zabodi. Široko po drugoj stativi i traži ga dole ili više. Malo primamo više, ti vratiš u sredinu. Hajmo slobodno. Ivan, ne smemo da padamo, da se borimo. Borite se, borite se. Srbija. De har stadig bolden, og der er arm på. Du skal være opmærksom på VIP. Ja, og når så den er væk, så bare lige løb en mand for at se, om vi kan få den derop. Det kunne godt være, at jeg ikke kom hjem. Nå, så den næste ting, det er, når vi kommer op nu, så har vi Bo, Lauke og hvad med Mikkel. Bo, Lauke og Mikkel. Okay? Og Hans på højre fløj, og René på venstre fløj. Ja. Go Serbia! Let's go!
Thank you.
The team of Croatia, bronze medalists. We are glad to present the European
European champion 2011, Denmark. Nicolas Landin Jakobsen, Thomas Mongensen, Mark Christiansen, Rasmus Schmidt, Nikolai Markussen, Anders Seger Jensen, Bo Spelberg, Lasse Svankansen, Hans Lindberg, René Tofthansen, Markus Cleverly, Kasper Sondergaard Saruk, Henning Tofthansen, Mikael Hansen, Kasper Nielsen, Lars Christiansen. Božidar Đurković will now present the gold medal to the new European champion, the team of Denmark. Thank you.
song. The ceremony and the event have come to an end. Thank you very much for attending the EHF Euro 2012. And see you in 2014 in Denmark.